tak for en fantastisk aften. Tak for i år. Det er ikke helt slut endnu. Tværtimod, vi er jo ikke slut, før Tom Duke, han har sunget. Jeg håber meget, I bliver til Tom. Jeg håber meget, I bliver til fyrværkeri, som kommer til at foregå ude på vandet om ikke særlig lang tid. Men lige nu og her, der er det et stort, et varmt og et kæmpe tak til Rasmus Sebak for en fantastisk koncert. Og jeg har hørt rygter om præcis 100 dage kommer hans nye album. Til gengæld, så er der ikke nogen festival uden Tom Duke. Har jeg ikke ret i det? Du sidder her, Tom, og der sidder du så flot. Må jeg høre, har det været en god festival for dig i år? Det har været. Vi skal nok bruge din mikrofon, tror jeg. Sådan. Nej, der var den. Det har været en fantastisk festival. Tak, Bubba. Sådan der. Du har spillet, og det vil du gøre igen i aften. Ja, vi skal afslutte med den der sang, der hedder Langeland lever livet. Det kunne ikke være bedre. Det kunne ikke være mere velvalgt. Og det kunne ikke være finere end at slutte af lige præcis på din måde. Du har spillet den nogle gange. Jeg har spillet den mindst... Jeg har ikke talt på det. 6, 7, 8, 10 gange per festival og rundt omkring i landet gennem hele året. Ja. Og 150 gange eller sådan noget, tror jeg. Jeg tror, du har spillet noget mere. 1000. Men til gengæld, så når det er kold januar, så kan man fornemme den her fantastiske tid, vi har haft på Langeland. Præcis. Så jeg vil høre, er du alene i aften? Vil du være Bubba? Og jeg spørger også jer, jeg har taget en korpige med. Må jeg få hende ind på scenen? Må jeg lige høre, hvem er din korpige? Min korpige, det er Grønærten. Så er det i orden. En varm velkommen til Grønært. Jamen altså, så kunne det ikke være bedre. I er samlet. Hej Grønært og velkommen. Tak. Har du det godt? Jeg har det fantastisk. Du ser også sådan ud. Du er blevet ældre. Du er blevet smukkere. Tak for det, Bubber. Og i lige måde, må man hellere sige. Okay. I hvert fald, er I ved at være der? Vi er ved at være der. Vi er ved at være der, Bubber. Ja. Er I ved at være der? Kunne I tænke jer at slutte med manér? Så gør vi det. Værsgo, Grønært. Værsgo, okay. Tom Duke. Værsgo. Kære venner, jeg har taget min aller første guitar med. Jeg fik den, da jeg var 10 år gammel, af min mor. Jeg har brugt den til at spille for børn med kræft i rigtig mange, mange år inde på Rigshospitalet. De børn, de har givet mig tegninger. Og den her guitar er pyntet med 150 tegninger fra børn inde på Rigshospitalets børnekræftafdeling. Fra i morgen kan man byde på den her guitar på www.tomjukebox.dk. Og det højeste bud vil gå direkte til kræftramte børn. Er I med på den? Okay. Lange land, jeg tror, jeg har set dig gå med så godt ud. Når for alt barnet til fyr.
siger. Hvad siger de? Sådan. Hey, hey, hey. Når skuden sejler til den ø, står bøgens rejsning op i sky. Pigen stæng selv den er til, for skibet det er fyldt med mænd. Du viser gerne vejen. Ja, du gør. Hey. For til så er det på gejen. Tusind tak, Grønært og Tom Duke, der har sin guitar på auktion. Gå ind på hans hjemmeside, tomduke.dk. Tusind tak. Tak for det. Det er jo ikke bare noget, Tom synger. Det er noget, jeg kan give ham ret i. Langeland har de smukkeste piger.